og velkommen til That's Trist. Jeg skal prøve at lave sådan en unboxing nu af det her løbehjul. Lad os kigge på sagerne. Det er første gang, jeg laver den unboxing. Vi skal skyde den op. Skal jeg prøve at se det? Der skulle der rolle lidt, så sådan noget frem og tilbage. Og det bliver nemlig rigtig sjovt, fordi jeg har nemlig aldrig prøvet at samle sådan en headset før. Hvor er den nice, den der. Nu har vi så dækket. Men vi vil vende tilbage lige om lidt, hvor vi har fået sat grip tape på. Så er vi klar igen. Og vi skal til at samle noget headset. Sådan en forkaffe på. Og det er nemlig det, jeg... Forklar lige, hvad et headset er. Headset, det er det, som du sidder hernede i, som du får forkaffen til at snurre rundt. Eller sådan køre rundt. Ryster, det må jeg lige undskylde. Fuck, jeg ryster, mand. Det siger vi ikke til min mor. Har jeg gjort det? Og ligesom sådan en fjeder ned eller sådan noget. Den her. Skru på den. Må jeg gerne lige spørge dig om noget? Ja. Har du prøvet at samle sådan noget der? Nej. Du skal lade være med at stresse mig. Nå, der er masser af tid. God tid. 3 minutter. Okay. Ej, det var sjovt. Jeg har ikke en brudsendelsen med. Nej. Skal jeg sætte den på pause, så vi har fundet ud af det? Nå. Er den under? Nej. Vi ses lige om lidt. Så er vi tilbage, og vi har fået sat et headset på. Jo. Og vi har fået sat noget grip tape på. Nu skal vi gøre i gang med at sætte hjulet på. Starter med den her, ikke? Nå. Og vi starter herovre. Irriterende, jeg ryster sådan på hænderne. Nu skete der sgu noget. Du vil lige fortælle det, du gør. Jeg har skruet hjulet på. Okay. Det er bare altså for dem, der ikke ved noget som helst om løbehjul. Altså, mor. Ikke? Altså mig. Det er sådan, man siger mig på fransk. Du er fransk, Rasmus. Det må du da vide. Nej. Ikke sådan. Det er flot. Hvad er det her også? Er det hjulet? Ja.
Sådan der. Autofokus. Og en grim fugl, eller det er godt nok en dårlig stemme, den fugl er sådan. Så er du sikker på, at det bare er dig, der trækker vejret. Så skulle den snart sætte på. Har du ret det? Den kører godt. Så er der jul. Og så skal... Ja, vi så ind og grips på. Så er vi klar igen. Jeg har fået sat nogle grips på. Og så har jeg fået sat en clamp på. Dejlig regnbuefarve, ikke? Så skal vi jo så bare montere. Bang! Så sidder den mormor der. Au. Der bliver nu. Skal den ikke skrues på, den der? Ja. Der sidder sådan nogle skruer. Hvorfor tager den? Vi er på den anden side, det er med, hvad du laver, ikke? Lige nu skruer skruen i. Og hvorfor gør du det? Er du god? Det bliver det ene. Måske lige ret på forhjulet. Han er i gang med at montere det. Så min Rasmus arm ind i billedet der. Fyldt med arme og hænder. Og så lidt det hele. Hvad? Nu har jeg faktisk glemt, hvad det her hedder. Løbehjul. Ja. Ui. Var det det, eller? Ja. Ja, det kan du sige. På kamera. Vi ses igen. Og hej.